Halløj YouTube, jeg er MadsGameplay.dk, og jeg vil vise jer en server, som jeg koger under på, og jeg synes i hvert fald den er god, men der kommer der sådan rimelig mange ind, og ja, alle er op indtil videre, men der kommer der alligevel også mange, som der ikke er op. Den er så også lige været lukket, så der er også lige nogen, der skal lige have vide, der skal ind. Så ja. Men ja, det er det spawn. Han var så ikke op. Og musik. Op her. Atom shop stod i sten, diamond, bedrock, diamond block, emerald. Og ting. Og så ja. Og her er der Warzone, så... Og jeg vil vise jer, hvad den her portal er. Og I må godt subscribe og like min fætter. Han hedder Niels Nørgaard. Det er ikke mig, der lader med den te her. Så ja. Og sidst jeg tjekkede, så førte den anden portal ikke nogen steder hen. Og der er så lag lige nu, eller... Nå. Jeg tror ikke, man kan en skid lige nu. Nej, det kan man ikke. Og undskyld, det der. Det var den lige. Nu. Fint. Men ja. Det her. Det var serveren. Det kan godt være, at jeg vil filme på den. Nogle gange. Men ja. Jeg ved ikke helt, hvad det her det skal forestille ind. Jeg tror en creeper. Men der er en, der er sprunget. Så ja. Vi ses. Farvel.